den lille der et eller andet sted. Jamen, det er fordi Sara, hun kan ikke finde ud af det, fordi hun får stille. Jeg tror, det var fordi, at de er bagud. Så hun fik bare besked på, at hun skulle ikke begynde at varme op endnu. Nej, hun kunne ikke finde ud af, hvornår hun så skulle varme op, fordi hun har fået at vide klokken 6. Ved du, hvor meget de er bagud? Altså Louise er den sidste, der skal ride. Og så skal den der lille træer lige ride en lille smule. Ja. Og det er måske 5, 7, Ja. 8 minutter. Det var mere. Og så går de andre i gang med at springe. Okay. Det var mere sådan først en tur.